Jeg har glædet mig meget til i dag at kunne præsentere den erhvervsuddannelsesstrategi, som byrådet de vedtog i går. Og det var et enigt byråd, der vedtog den her strategi. Der er, og der kommer til at være i fremtiden, et stort efterspørgsel efter faglærers arbejdskraft, og der er også en national dagsorden, som hedder, at flere skal have en erhvervsuddannelse. Og der er formuleret nationale mål på det her område. Men det er også et krav, at vi finder lokale målsætninger op, og det har vi gjort i den her strategi. Vi er i Fredericia langt over gennemsnittet på flere af målene, men vi skal gøre det endnu bedre. Derfor har byrådet vedtaget strategien og sat lokale mål, som flere steder er mere ambitiøse end de nationale mål. Vi vil være en af Danmarks stærkeste erhvervsuddannelsesbyer og have Danmarks bedste uddannelsesvejledning. Det er vi enige med uddannelsesinstitutionerne om, og derfor underskriver vi i dag en partnerskabsaftale, hvor vi forpligter hinanden på at arbejde for de konkrete indsatser, som den her strategi den indeholder. Overordnet set så er Fredericias nye strategi for erhvervsuddannelserne, den har to formål. Det første er, at flere unge skal tage en erhvervsuddannelse, og her skal Fredericia fortsat være en af Danmarks bedste til at rekruttere til erhvervsuddannelserne. Og flere af Fredericias unge under 30 år skal helst vælge at gå den her vej. Vi har derfor vedtaget et ambitiøst mål om, at 27% af den lokale unge under 30 år skal vælge at tage en erhvervsuddannelse i 2020. Det er mere end det nationale mål, og med 23,7% er vi allerede godt på vej. Vi sætter også fokus på, at flere unge skal vælge en erhvervsuddannelse direkte efter 9. og 10. klasse, og her har vi et forbedringspotentiale. Vi har allerede sat ind med konkrete initiativer, og det vil vi fortsætte med. Uddannelsesvejledningen til de unge skal være helt i top, og derfor har vi også investeret i det her område af flere gange. Erhvervspraktikken i folkeskolen og et øget samarbejde med forældrene er særlig vigtigt, så de unge kender deres valgmuligheder og ved, at en erhvervsuddannelse både åbner døre til et spændende og alsidigt arbejdsliv, men også til videreuddannelse. Det andet overordnede mål med vores strategi er, at flere elever skal have en erhvervsuddannelse og at de skal gennemføre deres erhvervsuddannelse. Her har vi vedtaget en lokal ambition om, at Fredericia skal udvikle sig bedre end landsgennemsnittet. Så i Fredericia skal andelen af elever, der fuldfører en erhvervsuddannelse, stige til mindst 65% i 2020. En vigtig forudsætning for at kunne gennemføre sin uddannelse er, at man vælger rigtigt første gang. Derfor har vi også gentagne gange investeret i uddannelsesvejledning, så alle unge i Fredericia får vejledning i deres uddannelsesvalg, og ikke kun forbeholdt de unge, som har det svært og er erklæret ikke uddannelsesparate. Vi vil derfor også fortsætte med at videreudvikle og investere i vejledningen, så vi kan nå vores politiske målsætning om at have Danmarks bedste uddannelsesvejledning. Andre parametre, som også er vigtige, når vi kigger på, at de skal gennemføre en uddannelse, er trivsel og uddannelsesmiljø. Og her snakker jeg både uddannelsesmiljø på den enkelte uddannelsesinstitution, men også på tværs af uddannelserne. Også her har vi konkrete initiativer i gang, men vi skal fortsat have fokus på det her område sammen med uddannelsesinstitutionerne, så vi reducerer omvalg og frafald. Efter min mening har vi fået vedtaget en ambitiøs og en målrettet strategi for vores arbejde med at sikre, at flere unge vælger en erhvervsuddannelse. Men forud for det er der gået et stort forarbejde, som vi ikke kunne løfte alene. Vi har arbejdet meget tæt sammen med uddannelsesinstitutionerne, fordi vi kun lykkes, hvis vi gør det i fællesskab og arbejder sammen om det. Derfor vil jeg gerne benytte lejligheden til at takke EUC og IBC og Social- og Sundhedsskolen samt Fredericia Uddannelsesråd for deres engagement i processen og for ikke at tøve med at sige ja, da vi foreslog at lave en fælles strategi og indgå i et forpligtende samarbejde.